tilbage. Nu er vi sgu lige byttet telefon. Det var sgu fordi fars telefon, den, ja. Selfie, jeg hader dig. Det er crazy. Altså. Så er der sgu beef i chatten. Andreas putter nuggets i posen. Ikke nuggets. Put nuggets i posen. Put nuggets'en i posen. Nå, nu læser vi sgu chatten her på. Skal jeg holde den igen, eller hvad? Ja. Du ser lidt presset ud. Jeg ser røvpresset ud. Så skal jeg også læse op, hvad der står jo. Ja. Og 2 sekunder chat. Vi skal lige... Se den her geniale kommentar. Hvad står der? Man kan ikke gøre for, at man er født i Viborg-fanen. Altså, det er også og hvor er det troll i chatten det her? Det er simpelthen en troll i chatten. Johnny Missen, han troller sgu for hårdt. Ej, faktisk, det havde sgu også smart at sende Powerway med. Det var genialt, faktisk. Men det havde vi ikke tid til. Nej, det havde vi faktisk ikke. Jeg var så lige i gang med det, så det er ikke, hvad han lavede, men hey. Men altså... Nej, det glemte jeg sgu, chat. Det er jeg sgu ked af. Ej, jeg troller ikke. Nej, og det ved vi godt, Johnny Missen, men det er vi nødt til at sige, så du ikke bliver bandet. Jeg speaker facts. Jeg speaker facts. Måske vi lige burde tage den en gang ind. Hvorfor? Fordi så kan vi se lidt mere. Sådan der. Jeg synes bare ikke fucking dumt ud på det der. Sådan der. Det ser da fint ud. Vi er fucking nærsynet. Sådan der. Ja, tænker også, du er dig, der skal... Hey, jeg tror, det ligger det i sted her. Show them outfits. Hvad for noget? Show them outfits, står der. Outfits. Ja. Det kan vi godt break it down. Vent lige, kan. Ja. Det er klart, folkens. Vi har det her outfit på i Men dag. jeg står overfra og ned. En t-shirt. Normal t-shirt. Det er Sarah. Er det bagprint? Ja, det er det faktisk. Worldwide. Worldwide. Og så har vi Supreme-trøjen. Okay, er den ægte? Ja, nej, det er den ikke. Det må vi ærligt kende. Så har vi et par Uniqlo white trousers. Holy fuck. Ja, et par normale hvide. Er de ægte? Bostonsene? Ja. Okay. Det er de. Frækt. Meget hyggeligt outfit. Og så har vi chefens. Ja, det er også sådan. Så overfor ned eller hvad? Vi har en vest her, så har vi sgu en langærmet for, hvad det hedder? Weekday. Nej, hvad fanden er det hedder? Everlast. Everlast. Så har vi sgu en bukser for Carhartt. Carhartt buksen. Og så har vi sgu de gode gamle samme for mine normale sko og gå stykker. Ja. Så vi har samme skoene. Det har vi sgu til. Under det. Fuck i stilet. Tusind tak. Tusind tak, min ven. Tusind tak, det er vi sgu glade for. Det er sgu ikke lige stilen, vi har sat allermest op på i dag. Det er sgu meget stille og roligt. Stilet, så igen. Tak, Johnny Missen. Ja, det er vi sgu glade for. Vi er nødt til at tage tøj på efter, det er meget varmt. Hvad? Det var meget varmt i dag, så man har taget tøj på efter det. Nej, det er ikke meget varmt i dag, men det er jo fine grader. Jeg har det varmt. Jeg er overvægtig, jeg har det meget varmt. Men Johnny ikke en... Som I kan se, så har jeg lidt nærsynet chat. Er Johnny ikke en bande? Jeg ved ikke, om Johnny er en bande. Om Johnny er en bande? Den er ny, den har jeg ikke hørt før. Det er så jeg kørt. Altså sidst vi tjekkede, der står der. Altså. Men nej, Johnny. Nå, troede du var en gangster. Gangster. Sidst vi tjekkede, så... Okay, lad os lige nyde udsigten hurtigt. Jeg siger faktisk, lad os sige pys, at vi er live faktisk. Forvejen, der er måske 10.000, nej, 800.000 spermeceller i overlevede det. Altså, I var den hurtigste. Så det skal nogen sige ikke noget værd, ikke også? Sikkert, ved du hvad? Jeg vandt faktisk det vildeste race mod 8.000 andre spermeceller. Jeg er noget værd. Så må vi ikke blive bandet. Wow! Altså. Nu skal jeg prøve at tage min trøje i tasken. Under læ, folk. Er I klar til det? Nej, det står på season. Så holder det. Det står hvad? Nå, det var... Så holder vi alt for meget oppe. Tak, Johnny. Tak, Johnny Missen. Ved du hvad, du er mest oppe af os. Du er sgu oppe, bro. Du har penge. Det har vi ikke. Det har vi sgu ikke. Eller nu har vi. Det er sgu folk, som jeg vil lyst til at streame jo. Altså. Jeg tror, vi skal til højre nu. Så gør vi sgu det. Vi går lige ud. Hvad er det, vi gør? Nej, jeg tror ikke, vi skal gå lige ud. Så tror jeg, vi vinder et eller andet sindssygt. Den vej, vi gik fra jo. Hvad står der? Gå for toppen. Hallo, Johnny. Lad os stream snipe. Ja, altså, I kan gerne stream snipe, chat. Vi vil gerne have stream snipe. Det er meget hyggeligt. Vi kommer over og siger hej så. Det skal vi sgu nok. Det er nu, er vi i Silkeborg. Hygger. Ja. Ja, vi ses om 2 timer. Ja, det er sgu... Johnny, hvis vi ved godt, altså, det er den helt dyre tur for Odense, vi skal på. Gør det. Det er simpelthen, det kan også være, at vi laver tur til Odense. Så kommer vi simpelthen ikke hjem i nat. Vi laver nødbeskylden for den. Tror jeg sgu med. Hvad står der? Hvad fanden tror I er, siden jeg tager afsted i 2 timer? Men det er det, vi er ked af, Johnny Missen. Der ødelægger vi der. Hvad står der? Jeg var i Silkeborg for sådan 1 til 2 måneder siden. Hvordan det? Ja. Hvordan det? Altså Silkeborg ligger jo ikke så langt væk fra os, normalt. Ej, det er din hensyn væk. Ej, chat! En skynge!
vi prøve. Holy mongol. Det skal vi prøve. Holy mongol. Det skal vi. Men ja, men det er jo Hvis ikke... jeg dør nu, ikke? Jamen det er... Nej, en fed gynge. Nej, hvor er den altså bare fed. Fuck, den er fed, den gynge. Altså... Chat, hvor meget skal jeg have for at brække nakken på den her? Man bare skal brække nakken. Jeg tager ikke med hjem så. Jeg gider ikke bære på dig. Nej, det skulle da også falde lidt. Janmin skriver, du ligner lidt ham, der får dig skinnet. Hvad for et af dem? Hvilket af dem? Hvis det er Peter Griffin, så bander vi jer, chat. Ej, skam der. Travis Scott? Så er det mig måske, jeg mener. Ja, skulle lige til at sige. Det er sgu den forkerte af os, I har taget. Travis. Jeg burde faktisk lige tage noget vand, så ikke det hedder. Jeg har en solen til mig. Der var jo faktisk. Det kunne jeg godt drikke lige nu. Ja, det kunne du vel. Ja, det kunne jeg godt. Bror, den er sukkerfri. Det må man så godt. Chat, det er lidt saft. Saft. Nej, det er Courage ID. All love. Jeg ved det sgu godt, Johnny Missen. Hvad betyder det? All love. Nå, jeg troede, det lød bare forkert, da du sagde det. Nej, jeg læste til at stå Courage ID, stod der også oven i. Nå, ja, det var derfor, det lød lidt forkert. Jeg skal ud og køre i morgen. I morgen tidlig kl. 8. Nej, det er gift. Og jeg er virkelig dårlig til at køre. Så det er lidt sådan... Det er lidt så flere fucking fedt. virkelig dårligt til at køre. Den er også træls. Hey! Sådan der. Hold det, jeg skal en solvand. Det gør også, du skal have vand. Ja. Sådan en rigtig vandreoutfit, du er på. Sådan, har jeg vandrefit tøj på? Ja, sådan en kasket og sådan en termokop. Hvor ser du min kasket? Nej, men... Altså, jeg har en taske på, chat, og Birkenstock. Jeg ved ikke, hvor meget det er. Taske? Bub, er det i gang med... Ja, han er i gang med kørekort, chat. Det er han sgu. Jeg er fucking dårlig. Han er elendig. Han får aldrig kørekort. Altså, lige en kursus, faktisk. Kæft, en idiot. Ja, det var du sgu ret i. Hvem skrev det? Johnny Missen, så det er okay. Hvorfor går vi ind i en børnehave? Ja, jeg ved heller ikke, hvorfor vi er ind i en børnehave. Chat, jeg må ikke klippe det her. Nej. Vi holder den. Ja, det gør du bare. Nu skal vi bare ind i en børnehave. XD. XD true. Ej, det ligger, når du er færdig. Ja, men problemet er bare, ikke, om vi bliver færdige. Nej, det er jo det, der er hans store problem. Jeg dumper. Altså. Ej, hvad fanden er det der? Ja, jeg tøster kraftigt morgen, det kan jeg love dig for. Jeg dumpede 2 gange til urin. Det lyder dyrt. Det koster 1600, hvis du dumper. Prøv at manden, han har lige betalt 32. Og 10 fejl i den første. Holy fuck, mand. 10 fejl i... Hvor mange er det spørgsmål? Er der ikke 50? Ej, jeg tror, det er 25. Er det 25? Bro, han kunne få 15 rigtige. Det var det, han kunne præstere. Han er overblik, det er fair nok. Nå. Men det er også sygt, man må kun have 5 fejl, altså. Så du skal have 20 rigtige. Men er det ikke også fint, du skal til ud på vejen? Sådan rimelig fucking farligt. Nej, over halvdelen, det kunne du ikke bruge igen, jo. Det er selvfølgelig rigtigt. Altså, jeg ved faktisk ikke, hvor vi er. Det ser ret dyrt ud. Og så 7 efter, og så 1 til sidst. Holy fuck. 1 til sidst, det er sgu meget godt. Tog du lynkursus, eller hvad? Jeg tog normalt kursus. Jeg er sådan lidt dumper, ikke? Så er jeg sgu lidt nødt til at sådan... Så kan jeg ikke forestille, fordi jeg er ret nede. Jeg arbejder ikke. Så må I sende, chat. Folk siger, det er mit arbejde, det her. Jeg tror, vi skal til venstre, for så er vi begyndt en dyr privat område nu. Ja, jeg skulle lige til at sige, at jeg tror, vi er på vej her meget mod. Og ved at smadre... Hold da op. Og ved at smadre en testet til køreprøve, men vi fik kortet. Det er sjovt, det er crazy. Det er din kørelærer, han er bange. Betale i alt 23.000. Au. Der er sådan dyr der. Ej, der er sådan et rådyr. Nå ja. Det er lige meget, det er det samme. 23 lapper, det har jeg ikke, bro. Vi kan gøre det så færdigt. Bambi var der for helvede. Bambi var der. Hvad står der? Men hvis man bare kører lovligt, kan man jo lade være med at tage kortet. Ja, det er jo rigtigt nok. Så kan man bare købe lovligt. Det er jo faktisk gave her. Så er der 7.000 på bilen med ny gearkasse. Holy fuck. Ny gearkasse, det er dyrt. Men hey, tog du automatgear, eller tog du manuel gear? Hvis man tager automatgear, så kan man skydes. Nej, fordi hvis du sådan... Man har 16 køretimer alt, det gør. Ja. Hvis du tager 16 køretimer med manuel gear, men så kører på med automatgear, så har du begge. What the fuck? Ja, det er fucking skørt. Det er lukket, det jeg kommer til at gøre. I ser mod. Det er jo faktisk genialt. Hvis du bare bliver stoppet, det er det. To begge, det er nemmest. Ja. Det er sgu rigtigt nok. Tja, vi ved ikke, hvor vi er på vej hen. Det kan være lige pludselig ender vi ude i Himmelbjerget. Ej, bror, Himmelbjerget. Nå, det er herude faktisk. Ja, det er herude. Der er en hissig iskiosk. Nej, nu vil vi sgu køre ned, chat. Der folkens. Jeg tror ikke, telefonen holder så længe til Himmelbjerget.
Nej, jo, det gør den. Vi streamer bare ikke. Okay. Jeg har faktisk fuck, hvis jeg går død på vej hjem, ikke, og så har jeg ikke en billet. Ej, jeg har 2% på. Bro ender i Berlin, det er det. Vi går til Berlin, folkens. Ja, og jeg har ikke strøm på længere. Det kommer ikke nogen aften. Nej. Nej, det gør jeg. Nej. Og vi skal jo heller ikke hjem, jo. Ja, det er det. Vi kan køre på den automatisk, det er det. Fordi at det der, det er jo... Det er koblingen, man skal huske. Vi skal jo huske at køre med gearstangen. Men kan du tage køre på en automat? Ja, hvis du har... Og så får du både til manuel og... Hvis du har 16 manuelle timer, altså køretimer, så kan du godt tage en automat med køreprøven. Men nu siger jeg bare lige noget vildt her, chat. Jeg tror ikke, vi må gå her. Hvorfor? Hvad tror jeg noget? Faktisk, vi har sgu et eller andet. Det er de Kamaloki brændende flashbacks. Nej. Hvad? Hvor kan vi ende? Vi er på vej til Sejs og Svejbæk. Vi går tilbage den vej så. Ja, vi skal væk. Vi går tilbage, folkens. Jeg har ikke kørt det manuelt i 4 måneder. Holy fuck. Men man er jo heller ikke så meget på manuel, jo. Jo, hvis du tager det, så kører du 16 køretimer manuelt, jo. Gør du? Ja. Føj. Men det er fordi, folkens, altså... Hvad får jeg prøve at sige? Alle biler bliver lavet med en automatgear nu, så det er sådan lidt det er det, man hellere vil køre i. Og det købte jeg i manuelt. Ja, det lukker smart nok. Okay. Hey, vi er på vej ind i Silkeborg igen. I gift tæt på en lækker badesø. Prøv at se. Ja, Silkeborg badesø. Prøv at se, Silkeborg ligger helt derovre. Ja, vi går men hvad fanden er det her? Okay, jeg tror, vi skal fortsætte den der vej. Prøv at se, så er vi ved badesøen. Vi går ned til badesøen, folkens. Det gør vi sgu. Så skal vi gå den anden vej. Men så ender vi i Sejs. Ja, det gider jeg ikke. Det er det. Det gider jeg faktisk heller ikke. Mig og Andreas er blevet venner igen, tror jeg. Er I det? Eller Rode, du er stadigvæk. Er I blevet venner, chat? Skal vi venner, Andreas? Rode, vi er venner med Johnny Mist igen. Ja, I skal sgu blive venner. Vi gider ikke noget beef i chat, medmindre det er reasonable beef. Så er det fint nok. Vi bærer sgu en af. Hey. Fremragende vinkel. Fremragende vinkel. Og gå. Ej, men folkens. Jeg glæder mig altså røve meget til, at jeg skal se ferie. Jeg ved godt, jeg er ferie nu, men sådan... Jeg føler ferie, det er sådan, man får syd på. Det er, når man er væk fra det. Og bare ligge ned og bare... Altså... Hygge sig. Få en promille hver dag. Altså. Det er så hyggeligt at få en drink på ferie, det kan sådan noget. Dobby Andreas. Ja, så er I blevet venner igen, det er vi glade for. Jamen altså... Simpelthen. Jeg føler mig lidt fattig, når jeg går her. Fattig? Ja, når vi går her på vejen. Jeg ved ikke, hvad du leger for. Ej, en Porsche. Ja, det er vi sgu ikke råd til. Nej, det har vi ikke. Det er vi sgu ikke oppe nok til. Det giver sgu mudderkage. Altså hvad? Hvad er det? Mudderkage. Hvad fanden er mudderkage? Det er meget kørt forbi. Var det dig Porsche? Det er dig Porsche. Selvfølgelig var det det, bro. Selvfølgelig var det det. Jeg tror, det er ham, der kommer derover. Kan du komme den der? Jeg får den i armen. Kom, så skal vi over på den anden. Nej, jo. Hvorfor? Nej, nu bliver vi... Gå for helvede. Nej, fuck. En af jer skal have en dukkert. Og jeg ved, det ender med at blive mig. Det er simpelthen sindssygt. Ja. Du kan bare ikke stoppe med vejen. Ej, sin eller sandwich. I søen. Hvad skriver han? Han skriver, at vi skal i søen. Mudderkage er det, man lavede... Nå, jo, det er det, man lavede i børnehaven, ja. Det er der med de der, hvad det hedder, sådan noget spændende og sådan noget. Mudder. Ja. Det er mudderkage for helvede. For helvede. Ej, skal en dukkert. Det lyder så ikke rart. Hvis jeg har håndklæder med, så har jeg gjort det. Bro havde ingen barndom. Han husker ikke noget. Nej, det havde han sgu ikke. Jeg tror faktisk ikke, han har. Han har altid været sådan. Ja, dig din klovn. Nå. Du ved ikke om mudderkage. Du ved ikke om mudderkage er. Nej, jeg husker det godt. Det er dig, du dør det bare at sige, at det var mudder. Ja, det er sgu da mudder. I skal gøre et eller andet, og ham der taber skal tage en dukkert. Jeg taber i alt, chat. Det gider jeg ikke. Ja, hvad skal vi gøre, chat? Hvad skal vi gøre? Han har sikkert græd til Gina. Hvem har ikke? Ja, jeg skulle lige til at sige, chat, vi har prøvet. Det virker ikke. Hvad skal vi så lave, chat, siden vi skal lave noget? Ja, hvad vil I have, vi skal lave? Hvad skal taben skal gå? Hvor vi i søen eller hvad? Ja, lave en dukkert. Den bliver ikke rar. Hvem kan komme i fængsel først? Ja, men der er jo nogen af os, der har en fordel. Det er jo ikke så fedt. Det er 7 det der. Det er nok racisme, det bliver du ikke bandet på. Nej, vi bliver ikke bandet. Det var jo ikke det, jeg mente. Jeg sagde bare... Det er god sig, simpelthen ikke. Det er fandme en dårlig stil. Ja, se, Johnny, han synes... Sten, saks, papir. Rod, hvad er det dig, der skrev det der? Ja, kommentar. Tak, Johnny Wiesen. Rod, jeg bander dig. Altså, ja. Det er ikke sten, saks, papir. Ej, sten, saks, papir, chat, det er lidt kedeligt. Det er lidt kedeligt. Kan du tage den her i tasken igen? Jeg gider faktisk ikke gå med den. Jeg har ingen sådan, tror du, det er bare. Ja, det er jo...
Det er bare mønter der i. Ja, det er rigtigt. Vil du lave en stream sammen? Nu skal vi det. Jo, det kan vi da godt. Nu skal vi det. Niklas. Det kan vi godt. Bare kom til Silkeborg. Men ja, altså... Vi skal bare have et doneret okay, løb om det eller sådan noget. Jamen, løb eller slås om det. Der skal slås om det. Det er jo ikke fedt. Hvad gør man ikke på viewers? Vi kunne lave en stream i Fredericia, hvis I er klar. Det gad jeg faktisk godt. Fredericia, det er faktisk fint. Det vil vi faktisk gerne. Også Odense. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil. Fordi Fredericia er lidt federe end Odense, tror jeg. Det er tættere på. Der er en, der har en fordel af crazy. Det bliver vi bliver klippet på det der. Men kom først. Ja, det er sindssygt. Ej, chat, jeg mente det ikke. Mig og ham, vi er rigtig gode venner. Ja, lige nu er vi sgu. Ja, lige nu. Når vi streamer, er vi, chat. Ja. Det er I ikke ved. Odense er det der er lidt dyrt lige nu. Hvad laver vi, gutter? Hvad mener du, Johnny? Men Odense har Odense ikke Goddag, Axel! Har Odense ikke de der dyr? Det der klamme dyr, der hopper på en. Nå, jo, det er sgu det Jeg ved rigtigt. ikke, hvis Odense, de har de der ulækre dyr. Det har vi altså også her nu. Det er i Silkeborg. Nej, det er i Silkeborg. Hvorfor går vi så herude? Jeg ved det faktisk ikke. Hvor sindssygt. Hej, Axel. Velkommen til, Axel. Velkommen til dig, Axel. Det er fandme gave at se dig. Derfor tager vi til Fredericia. Loki, godt take, vi tager til Fredericia. Fredericia gad faktisk godt. Det er meget hyggeligt. Meet up i Fredericia. Faktisk meget hyggeligt. Ja. Men som sagt, chat, hvis I har nogle idéer til, hvad vi skal lave, så kom med dem, for helvede. Vi vil gå så langt at sige, at vi gør så meget, vi kan. Altså, jeg ser sidste stream, altså, jeg græd, Ja, jeg han brækkede sig. Ja, jeg kastede op på Altså. sidste stream, og sprøjtede mælk ud over hele mit bord og sådan noget, så. Altså, vi går sgu langt. Holy sollys lige krydderen. Mine øjne, de ser ret sindssygt ud på det her, i det her lys her. Det kan jeg godt lide. Hvad skriver de? Jamen, der er langt til byen. Mælkeincident. Ja, se, der er folk, der husker det. Er der ikke nogen, der klippede det? Er der ikke nogen, der klippede det? Jo, der er faktisk mange, der klippede det. Det er faktisk ikke så glad for. Holy self-glazer. Ja, jeg har jer. Altså, det er selvfølgelig kommet sindssygt. Ej, det var en kæmpe gavestream sidst. Jeg har klippet det. Fuck! Det er fucking genialt. Men ja. Men jo, altså hvis I har nogle idéer til, hvad vi skal lave, så bare kom til Silkeborg. Eller skriv nogle idéer, vi skal. Loki, Sander får et pink. Nej. Få en perm på hår pink. Find klippet. Yes! Men hvis I har nogle ting, vi skal, eller kan gøre, så skriv det. Bare... Vi smider livet i en skraldespand nu. Der var lige en der. Så der, jeg har giftet noget. Jamen, altså, du behøver ikke at gøre det, Johnny Missen. Bare kom med nogle idéer, vi skal lave, fordi så, som vi kunne se i sidste stream, så gør vi kraftet med næsten alt. Ja. Send mig penge. Ja, se, Johnny Missen, der kommer du igen med en idé, vi ikke kan. Det kan vi desværre ikke. Jeg har simpelthen råd til Johnny Missen. Nej, men vi gør i hvert fald en masse for streamen. Det gør vi. Det gør vi sgu. Ud at spise segment. Nej, det er vi heller ikke råd til. Sådan skulle man lukke 2 måltider. 1. Du sagde 2, Jeg sagde 1. og så er faktisk 1. 1 til en værdi af 250 kroner, sagde han. Faktisk rigtigt nok. Det forstod jeg lidt, jeg sagde. Det må jeg aldrig erkende. Men han udskyder meget. Ja, det må man gerne. Nej, det må man ikke have en dårlig tidspunkt. Altså, jeg får aldrig det med dig. Hvad så, Sander? Mys. Hej, Valdemar. Velkommen til, chef. Er det lillebror eller? Ja. Odale. Odale. Selv lillebror rammer stream nu. Det er altså sgu det hele melodien. Jeg kan godt sende mit nummer i chatten, så skal jeg nok tjene penge. Hvem skal det? Johnny Missen. Jeg ved ikke lige, hvad man tror, han er. Han får ingen penge. Det er til os, Johnny Missen. Det ved du godt, du er vores mod. Du hjælper os. Eller cooking stream. Det kunne være fedt. En cooking stream. Kæmpe fedt. Wow. Low key. Nej, for så dumt kunne jeg godt. Du skal svælge sig, hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Det burde vi. Åh nej. Chat, vi bliver voldtaget. Det går hurtigt, den bil. Hold op. Ny titel, banner min egen bror. Yes, content. Ej, en cookie stream lyder fed. Johnny Gør I giver det? penge, hvis I gør det. Jo, Ja. jeg gad godt. Jeg kan en cooking stream. Det var ret hyggeligt. Ja. Det gør vi sgu faktisk. Ja, men hvad skal vi gøre? Hvem er Jens? Det er sgu min lillebror, gamle. Jens. Han hedder så ikke Jens i virkeligheden. Jeg ved ikke lige, hvad han leger for. Hvad vidste du om? Hvad? Hvad vidste du om? Fordi han viste mig hjemme, hvad han hed. Nå. Goddag, velkommen til streamen, WW. Hallo, min friend. Velkommen til streamen.
Velkommen til streamen. Velkommen. Hvorfor? Der holder simpelthen bare en elcykel. Var det det? What? Hey, det var sgu da her, vi kom fra. Ja, men det. Nu er vi sgu bare tilbage. Altså, Nej, penge, hvis en af jer hopper i vandet. hvad er beløbet? Hvad er beløbet, ja? Hvad er beløbet på? Hvad? Hvad er beløbet på? Går I bare i cirkel, eller hvad? Men vi går tilbage, fordi vi kan sådan... Vi går tilbage ind mod byen, for det begynder at komme dårligt internet, og vi er på vej til Lars Tønskyds marker. Hvorfor ser jeg så tyk ud af det? Ja. Jens giver. Ja, Jens han giver fandme. Det gør han sgu. Lillebror, han er ikke så oppe. Jens giver sgu. Det gør han. Hygge. Ej, vi skulle bare ind tilbage til byen. Fordi at herude var der ingen fed skid. Nej, det er der sgu ikke, chat. Johnny, 50 kroner, ikke? Skriv rodet. Victor er her nu. Victor er her nu. Det er min lillebrors kammerat. Hvad for noget lys? Velkommen, Victor. Hej, Victor. Nå, fint. Du giver Jens. Jens giver en high five, hvis jeg hopper i busken. og det gør han. Han giver en high five. Ja, sådan en busken segment. Just chat, hvad har I nogle ting, vi skal lave? Hold nu op. Jeg er gift nede. Har lige købt bil. Ja, Johnny Missen. Det er det, Rode, han snakker meget om at donere. Eller andre skal donere. Jeg synes ikke, du donerer så meget. Rode, jeg synes det er lige fej for en egen dør, før man fejrer, eller et eller andet. Holy fuck. Et eller andet ordsprog. Jeg crack damer. Hvem var det, der skrev det? Det var simpelthen Jens. Valdemar, jeg ligger der til mor. Hopper I, hvis spiller 50 kroner, spørger I. Spiller den 50? Eller Johnny Missen sender 25, og Rode sender 50. Fordi Rode, han er så meget efter Johnny Missen. For 75 kroner. Din lillebror til Thomas har været med i Paradise. Vil min lillebror være med i Paradise? Nej, han spørger også, om vi er med i Paradise. Vil vi gerne det? Om vi har været. Ja, det er der nogen, der tror, vi har. Vi har faktisk været med i Paradise House. Band Jens. Ja. Nu kommer der beef. Jeg giver 1000. Hold det styr på ham. Jeg giver 1000, hvis vi hopper i søen. Valdemar, det ved vi alle sammen godt. Det gør du ikke. Sådan der. Valdemar, nu er du simpelthen timeout i 600 sekunder. Ikke. Det er jo sådan, gav Jens Petersen. Nå, det er ikke noget. Ja, Band Jens. Band Jens, han er sgu bandet. Han er ikke bandet, chat. Han har bare lige fået timeout. Lillebror, han er sgu ustyrlig lige nu. Han lover sgu guld og grønne skove, ikke? Ja. I skal bare donere, chat, så gør vi noget. Der er meget, vi kan gøre for penge. Low-key, vi er meget billige. Vi er rigtig billige lige nu. Ud med en anden Johnny, der er kun én Johnny. Er der 2 Johnny herinde? Er der 2 Johnny'er? Hvordan er det? W, mand. Ja, low-key bro går i skoven, altså. Han træner. Ja, W. Han sagde ikke engang noget. Han var meget hyggelig. Køste mand ikke forbi. Nu holder han simpelthen. Altså 10 kroner, chat. Så løber jeg gerne tilbage. Nu holder det simpelthen, folkens. Ja. Hygger. Vi gør det sgu. Nej, jeg skal tidligt op i morgen. Det er Nå, skal virkelig du egentlig op? ikke. Jeg skal op. Jeg skal være dernede kl. 8, så... Og det tager mig rigtig lang tid at vågne, så jeg tror, at jeg skal væk ud som 56. Ja. 46. Jeg skal vågne kl. 11. Fuck dig. Kan jeg mærke. Hold vandet, så går hele chatten sammen med 50. Gift. Ej, hele chatten kan I godt diske op med noget mere, chat. Ikke sig det igen. Sidder der nu. Begynder løb sådan der. Fuck! Shit! Der fanger I mig, chat. Hvor mange gange har du hørt den? Hvad for noget? Begynder at løbe sådan der. Den har jeg hørt rigtig mange gange. Og så er jeg begyndt at løbe nu. Jeg har også løbet et helt år nu. Det virker bare ikke, men jeg gør det. Fuck. Ja, ved du hvad, chat, vi er meget billige i dag. Vi kan faktisk gøre en masse for penge i dag. Det skal jeg gerne lige sige, jeg klippede det før, da du sagde det. Så det skal du bare passe på med at sige. Crazy. Ja. Crazy at sige. Ja. Nej, vi er sgu gået i en tog. Jeg ligger død i din telefon. Du har fik, men død. Altså, Ja, altså, I må gerne se chatten 1%. Det kan vi så ikke se. Jo, her. Lad os se det nu. Chat, kan I se? Okay, han fækker faktisk ikke engang. Jeg fik ikke, chat. Han er low-key rigtig lav. Hvad klokken? Det må ikke være for meget. 21? 21? Vi skal først være tilbage til stationen om 3 timer. Masser af tid. Nej. Var det ikke? Jeg kan ikke huske det. Det er lige meget. Vi skal bare være deroppe cirka. Nej, for jeg skal fucking tid op i morgen. Jeg skal være klar.
Vi skulle være der 23 et eller andet, tror jeg. Hold op i 35 kroner. Altså, Hvad for 3? jamen, ja, hvilke af dem? Du må selv vælge. Altså. Ej. Rod. Din guner. Du vil federe. Du kan godt det skal op med noget mere. Skal jeg pølse, hvad sker der? Hvem skriver det? Levejam. Okay. Velkommen til streamen. Holy fish, kom ind. Velkommen til streamen, mine damer og herrer. Axel, hobby for 20 kroner. Det var lidt let. Okay, En høj del. Johnny Missen sender 10 kroner. Nej, hvor er Johnny Missen, jeg løber ikke tilbage. Hvor er den mand oppe? Han er simpelthen så oppe. Han er altså alt for oppe, Johnny. Vi elsker dig. Prøv Vi at- elsker dig. Jeg ser alle de penge igen, så han holder dem selv. Ja, Det er dumt vi skal faktisk have spillet PayPal-kontoen på et tidspunkt. Jeg kan faktisk ikke engang få adgang til pengene. Det er lidt nederen. Ja. Right. Nej, det er ikke hvem det. Right. Min mor dræber mig nok. Men Johnny, hvis hun gør det, så husker vi, at hun er en goat. Ja, så husk, så må vi da tatovere. Det gør vi sgu. Johnny bliver tatoveret på lænden. Er der bare I doneret? don't swing wet way. Altså. Har I PayPal-konto? Jo, Rud, det har vi sgu. Det er helt... pas på. Gode vælter. Altså. Nå. Vi har sgu 41 kroner. Er det Rud? Ej. Prøv at se. Det var Johnny Wiesen. Det var Johnny. Andreas, du kapper. Det gør du sgu, Rud. Johnny, han har sendt en link. Du skal bruge Rud. Bare tage sammen. Ja, han har faktisk sendt linket. Det er ikke en undskyldning. Og hvis du ikke kan bruge det, så sender vi gerne MobilePay-nummer. Du kan sende til. Du har måske fat, Rud. Du sender bare. Ja, Sådan den der. Nå. det er bare... Okay. Jeg sender min MobilePay. Sender på MobilePay. Jeg skal Johnny Missen. Han sender sin MobilePay. Nå, han siger... Nej, Johnny Wiesen. Du må ikke snyde folk. Jeg ved faktisk ikke engang, hvordan man laver en boks. Ja, okay. Det er kritisk, kritisk. Holy leak. Nej! Sådan der. Samle penge ind i en boks. Opret. Så skalder vi den nødpetroleum. Nu er petroleum. Nu laver vi sgu en boks til dig. Det gør vi sgu. Hvad samler du ind til? Min MobilePay virker ikke. Ikke det der Rud. Ikke det der, min MobilePay ikke virker. Det er indisk game. Ja. Var det din penge også? Ja, det var så. Nej, det er godt træt af. Det er godt træt af. MobilePay-boksen er 41,25 RF. Johnny små prinsesser. Hvad? Johnny små prinsesser. Luk i navnet. Skal vi skrive det selv i chatten, eller hvad? Hvad? Hvordan sender man linket? Del, ja! Del. Sender 20 næste gang. Morsten ikke virker. Okay, Rode. Jeg truster dig nu. Jeg truster dig sgu. Og droppe morsiker, så ved man, det er seriøst. Ja, det er det sgu. Eller Johnny Missen, altså... Hvad tror du tog kørekort, da du dummede anden gang? For jeg er sådan lidt nu, jeg tror det røg meget, for jeg er fucking dum til det, men hey. Sværger på, at jeg donerer næste gang. Orale. Axel, han gider ikke sige noget, han ved godt, det er løgn. Altså, han siger sgu ikke noget til det. Er du ordblind? Er du ordblind? Fedt. Fedt. Nå, var det til mig, var det Det var ikke til ham. Hvad? Det var ikke til dig. Nå, fed. Lækkert. Det var ikke dig, han kaldte dem bare. Dejligt. Jeg tror, det ikke, jeg er ordblind. Det er det sgu ikke helt. Det tror jeg også, du er. Fedt. Ja, til dig. Fedt. Nå, Fedt det var skrevet, til dig. Johnny. Fedt skrevet, Johnny. Sådan meget lækkert skrevet. Og så er Axel skriver. Hvad? Du har aldrig... Ej, hvor er det sindssygt. Altså. Navne league. League er mit navn også. Ja, men altså navneleak, det har vi gjort. Det er sgu for sent. Det er sgu sent. Vi går ikke ind under dæknavn, det gør vi altså ikke i. Det er sgu bare, hvis vi skulle være i tvivl, så er det sandt her. Og Jeg får dem at køre i morgen. Rod! Hun finder det i posen. Altså, nu må det simpelthen holde op. ja. Nå, du har glemt at sige til chatten, hvad du hedder, forresten. Så folk, det er helt Jeg clear. ved godt, hvad jeg hedder for helvede. Det er for, det er helt clear. Jeg synes det selv. Jamen, han hedder Jonathan, hvis I skulle være i tvivl. Det hedder Per. Nej, det gør Det er ikke. fordi, jeg får ny telefon, gutter. Hvad fanden er det med MobilePay at gøre? Men det skulle ikke noget med mit idé. Jeg skulle bare tilfælde der. Prøv at tjekke helt ikke ned.
Oh my Det var en syg for. Rode, du skal med morpæs, så er det faktisk trin efter trin, du skal gøre. Ja, det gør det faktisk. Han skulle lige være på streamchat. Han skulle lige med. Abdi! Abdi. Hvem skår Abdi? Mugodakker. Nå, de gætter, hvad du hedder. 2 sekunder. Han hedder ikke Abdi, by the way. Øj, ups, en timeout. Det var et uheld. Chat, jeg skal tisse. Livsskolen gav, når det var selv, det ikke noget. Ej, du tisser ikke på streamen. Nej, men altså, du kan jo filme den anden vej. Du tisser da. Så lad være med at filme på mig. Pis i havet. Hvad så det? Jeg er en naturmenneske. Skal du stå og filme, at jeg skal stå og filme? Sådan der. Vi bliver vandet, din idiot. Min ID er ikke oprettet på den der. For helvede. Nu skal jeg gætte mit navn. Okay, hvad starter du med, Johnny Missen? Hvad starter du med? Ja, han hedder Johnny, gør han ikke? Jeg hedder du bare Johnny. Altså, det lukker mit gæt. Du hedder Johnny B. Er det folkens? Skal I til... Ja, okay, start med J, det er Johnny. Men drenge, jeg mente, jeg så næste gang, det er fint en yndlingsstreamer. Det skal i orden, Rod. Det skal i orden. Følg os gøre det, hvis du har lyst. Hvis I ikke tænker dig til noget. Det skal du sgu ikke. Men hallo, skal I til nogle festivaler i år, folkens? Skal I til nogle festivaler her i år? Eller er det bare... drukfri? Jeg tager ikke til festival uden at drikke. Hvad? Ikke noget. Ej, jeg hedder Oliver. Johnny er bare kælenavn. Oliver, go dead. Hvad helvede hedder du så Johnny? Det er kælenavn. Ja, men hvorfor til Oliver? Et kælenavn, det er typisk tæt på ens navn eller Det efternavn. kan være, det hedder Johnny som mellemnavn. Eller Jonas. Oliver, Johnny, et eller andet. Det tror jeg ikke, han hedder. Oliver, Johnny Missen. Oliver Johnny Missen. Det var hygge til musikdrenge. Ja, det var det. Der var vi ikke, nej. Nej, det var også hygge nok. Nej, det var det. Det var En følende var så god, især hende der, hvad hedder hun? Lina Raffen. Ja, Lina Raffen. Ikke, jeg kan huske navnet så hurtigt. Shit, mand. Hvad er målet på boksen? Gæt. Du har 2 gæt. Det hedder Liverpool. Jeg kan ikke huske det. Okay, ikke noget. Altså. Jamen, det er jo sådan et nummer. Nå. Ej, bro, Loki. Oliver, Johnny Missen 12. Sander kysser den 4. Hvad? Johnny Missen 12. Sander kysser den 4. Det er mit fulde navn. Det kan jeg nok ikke. Orale. Det kan jeg kun respektere. Orale, bro. Jeg skal back. Ja, tak, min ven. Hvem er back? Godt, det er sygnavn Muski. Ja. Ja. Må jeg se. Nå, goddag. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage. Banditten. Fuck, det var fedt med billetterne der. Ja, Rod, vil du forklare, hvad der skete med billetterne? Ja, det var kæmpe vildt. vildt. Rod, det må du få lov til. Det må du sgu. Jeg så siger vi det bare. Hvad leger vi for? Han får ikke lov til det. Nej. Nå, 41-25 RF. Ja, okay. Prøv skrive det i en chat i stedet for. Jamen, det har nok ikke nok procent, så tror jeg ikke. Hvis vi gør det nu, så har du nok procent til det. Link til Varmeste bandemanden. Men hvad, Rod? Men Bo hvad? Ej, varmeste Johnny Gade. Ja. Johnny Gade. Fortæl dem det. Jeg gider ikke at skrive det. Nu står MB står forkert. Nogen er følge min TikTok med promote den. Ja, low-key. Gå ind og følge Johnny Missen. Du kan følge ham, du kan se ham kommentarfeltet. Kunne du skrive sådan lyden fra? Det gør sådan lidt fedt. Ja. Så Jeg har lige sendt mobile p-boxen. Så jeg mig selv. Sådan her. Hey! Axel! Hvad så, chef? Man givet. Han er en kæmpe gider, hvad og donerer 20 kroner. Axel! Tusind tak for de fucking 20 kroner. Fucking tak. Din ged, mand. Din fucking ged, mand. Det sætter vi mere pris på, end du lige... Nej. Axel, og det er Axel-chefen. Axel Mølgaard. Ej, en goat, Axel. Tusind tak, Axel. Det betyder sgu meget. Det betyder, at vi kan komme op og få et bake-off nu. Nu kan vi komme op og få noget bake-off. Skal vi det? Yeah. Skal vi sigte efter Netto? Hvad er klokken? Det kunne du tjekke. 21. Det kan vi sgu godt nå. Giv maps, vi går hen så. Ja, for helvede. Vi kan gå. Vi er hurtige. Nej, giv maps. Jeg har ikke strøm på. Jeg har 1%. Oh my god. Vi må gå. vi får aldrig noget Netto. Nope. Bro, vi tager med en Netto, hvis vi når det. Ja. Men bro, stadig så gør det. Spil maps. Vi skal have en bake-off. Hvad står der? Boys, fortæl historien. Nå, skal vi fortælle historien så? Du gør det sgu bare. Skal vi gøre det, chat?
Nå, det der skete, det var jo, at mig og Brøns, Tristan, vores kameramand, han er sgu ikke med i dag. Han har andre problemer. Så shout-out til vores kameramand. Og Rod, vi var simpelthen i IKAST til IKAST Musikliv. Tobias var nogen endnu. Ja, og Tobias han var også med selvfølgelig. Men Tobias kender vi ikke så meget. Vi fik en besked i lommen. 2 sekunder. Hvor er det sindssygt. Johnny Missen sender 10 kroner igen. Johnny Missen, nu stopper det her. Nej. Nu starter det her. Ej, Johnny Missen, det er simpelthen fedt. Start stream med at sige, bro, boys er nede. Jeg donerer ikke en fed skid. Og du har simpelthen doneret løs i dag. Ja. Igen. Men det ender med at blive det her, hvad jeg fortæller historier. Så bliver det doneret hele tiden. Skal vi gøre det igen? Nå, skal jeg prøve? Nå, vi står nede til Musikliv, og vi har en principsag om, at vi ikke skal ind. Og så står vi udenfor og snakker med Midtjyllandsspillerne. Står vi og snakker med Francolino, Jarbi og Bravo. Og så spørger vi så, om vi må få deres armbånd. Men det måtte vi så ikke, fordi de kunne ikke få dem af. De kunne ikke få dem af, desværre. De kunne ikke få dem af. Men så sker der simpelthen det sindssyge, at Jarbi han kalder efter, hvad det hedder? Francolino. Og så lige så kommer Francolino over, og så køber han fandme musikliv til billetter til os. Francolino kan få med tre fede drenge. Køber simpelthen billetter. Det er fuldstændig sindssygt at få billetter af Francolino. Hvis du kunne være stille i 30 minutter, så sender jeg flere. Hvem skal jo det? Det gjorde Johnny Missen. Fremragende kommentarer. Ej, men vi fik sgu billetter af Francolino. Kæmpe fedt. Det sindssygt. Det synes vi er fedt. Det var sgu toppunktet på dagen. Det var faktisk højdepunktet for det hele. Det var det sgu. Det var det. Ja, yeah. Kæmpe gave. Nu hygger vi sgu bare. Det er kæmpe hyggeligt, det her chat. Det er højhyggeligt. Begynder at føle som en hater. Nej. Du er bare hygge. Vi elsker dig, Johnny Missen. Det gør vi. Det gør vi derinde. Ikke kun fordi du donerer. Nej, vi elskede dig også før. At du gider at se vores... Fuck det der! Nej! Fuck! Nej, du tog lyd af mig. Shit! Nej. Ikke klip det, chat. Ikke klip det. Jeg er bange der. Nej. Hvad fuck var det? Fuck, det var, men det var fucking stort, det der lort. Jeg er røv bange for hænder. Holy fuck. Nej. Hvor tidligt? Hvad? I kender den måde, en supervillain er på. Men sindssygt skrevet. Fuck, jeg er bange der. Shit, man, jeg fik chok. Fuck, jeg blev bange. Ja. Du så desperado bange til mig. Ja, det er den nye Annika-sang. Det er god. Det ved jeg ikke, jeg har faktisk ikke hørt den. Tror du ikke? Skal jeg da være ærlig omkring. Jeg har faktisk banet den. Jeg er faktisk meget glad for, at du går derude nu. Jeg er da røvbange. Ja, fuck, fik chok, mand. Jeg kan love dig for, hvis der kommer en dyr op, vi kan sparke den over Jeg var bange for, at den var gået op på land. Det er derfor, jeg begynder at råbe. Pointen er, jeg skal ikke for dig. Jeg skal ikke for dyr, jeg skal for dig. Men boysne, jeg tror, jeg smutter i seng. Skal op i morgen tidlig. Det er sgu bare i orden. Vi ses, Rode. Så må du sove godt. Så må du joine. Det var hyggeligt. Ja, tak fordi. Ses til stream. Vi kunne ikke finde... Fuck. Nej. 2 piger på tur. Nej. Johnny Missen, vi slår dig ihjel. Nej, har du klippet det? Har du klippet det? Nej, Johnny. Altså. Det fucker vi ikke så meget med, kan vi mærke. 2 piger på tur. Nej, hvad får jeg med at skrive? Altså. Der kan vi altså godt mærke nu, Johnny Missen. Nu du hænger i en tynd tråd, du. Det er sindssygt at skrive det der. Ej, vi blev ikke bange. Der kommer sådan en kæmpe lyd dernede fra, ikke? Umuligt ikke også skrædet. Ej, vi skreg også ret højt. Ja, der var pænt god volumen på. Jeg bliver da fucking bange, mand. All love. Ja, det er all love. Vi synes sgu, det er fedt. Vi kan godt lide klipse. Det kommer måske på TikTok, hvis det ikke er alt for pinligt. Ej, det gør det. Vi slører vores ansigter. Den der video kommer så ikke på TikTok, det er sådan det. Nej, og nu har I så gjort sådan, at der ikke kommer ny video op på YouTube. Ej, jeg skreg, så så jeg dig. Sådan dør jeg. Nej! Ja, tak, man. Hvorfor er det mig, der skal ja, tak, man. Det er fordi, jeg går og venter, så døde jeg. Get in, folkens. Så er det simpelthen mig, der ryger. Hov, fejl. Hvor er det svinsk. Ej, det er fedt. Ja, jeg gad faktisk godt lige at se min live-reaktion på det. Fucking bange. Jeg bruger det sidste procent. Det procent. Ej, fuck. Det er klippet. Skal vi se klippet, eller?
Jeg elsker det også før. Ja, du gider at se Shit. Nej, der kom undertekster på. Under læg, faktisk. Altså, kan vi lige respekte mit mandegrin? Eller, nej. Loki, jeg tror, det er meget højere skrin, det var. Tutti Johnny. Ja, Tutti Johnny. Tutti Johnny. Johnny Sins. Kender vi ikke. Hvem er det? Hvem er det? Han har aldrig hørt om mit liv. Nej. Hvad er han det? Vandmanden, doktor. Elektriker. Det er slet det hele. Folk kan sige tål. Ja, vi har ikke sagt noget af det her ved Twitch. Det var for meget. Jeg er enig, det var for meget. Ja, det er fandme for meget. Det var for meget, det er fandme for meget. Fuck, det er simpelthen for meget, der. Ja, Twitch Danmark, de kommer efter os. Alle ånde får lov. Johnny. Ikke dig. Ikke det der. Hvis du går imod os, så har vi jo ikke nogen tilbage. Ej, hey. Hvad snakker du om? Vi har andre loyale. Jo, for helvede, han kan jo fjerne alt. Det går slet ikke. Du er så desperat. Men ja, jeg har simpelthen ikke. Send penge retur. Nej, hvor tåler han? Han tåler simpelthen for meget, ham Johnny. Nej, vi er sgu glade for at have alle sammen inden. Hver en af jer, det betyder sgu meget. Det tæller fandme, det gør det sgu. Ja, det gør det sgu. Især når vi hygger så meget. Plus en hotdog. Pludselig. Du skal simpelthen have en hotdog, så bliver det den for Biltema. Ja, eller hvis han overhovedet ved, hvad Biltema er. Det er jo godt nok sådan en fynbo. Jeg ved faktisk ikke, om der ligger en Biltema sådan ud over Jylland. Jeg har kun mødt en Biltema. Ej, jeg har set flere. Ej, vi hygger sgu folkens, det gør vi sgu. Nej, vi fandme, det er fandme fedt der. Hvad er jeres mening om Femboys? Om Femboys? Femboys. Hvorfor læser du det forkert? Du ved udmærket godt, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Det har du googlet mange gange. Jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg ved ikke, hvad det er. Er det ikke sådan 5 drenge? Nej. Fem boys. Jeg tror måske, det er drengenavn. Ja, 5 boys. Jeg tror, det er drengenavn. Kærestepar. Jeg er født i Aarhus, under Læ. Nå. Kærestepar. Hvad er det, jeg hører på? Sådan en femboy. Jeg er en femboy chat. Hvad er en femboy? Sådan... Ja, hvad er en femboy chat? Sådan ladyboy, eller hvad? Ja. Nej, hvad er det? Det ved jeg ikke, hvad. Det er en ladyboy. Det ved jeg ikke, hvad. Det har jeg ikke søgt på før. Nej, jeg har jo ikke set på det. Nej. Altså, jeg kender ham fra Hangover. Det er rigtigt. Ja, bro har ikke set Hangover. Ja. Han har bare søgt på det. 1, 2 og 3. Sådan er en femboy. Jeg er en femboy. Johnny, nu passer du på! Et sollys, wow! Hold da op, der bliver man da godt nok lige lampet lige i ansigtet. Hey, nu er vi sgu tilbage ved havnen. Jeg spørger chat. Chat bruger vi faktisk til ualmindeligt meget, faktisk, desværre. Jeg kan jo tage plus her i næste skoleår. Det gør jeg også. Ej, en lang besked. Hvem? Nå, det er en femboy er typisk en dreng eller en mand, der har feminint udtryk i frisyre eller opførsel. Men stadig identificerer sig som mand. Det handler om sig ud. Nødvendigvis ikke handler om seksualitet eller kønsidentitet. Nej, 2 sekunder. Jeg skal Ej, hvor er det sygt, chat. Hvad er det for noget? Og så bliver jeg kaldt femboy chat, hvor er det simpelthen useriøst. Hvad er det for noget? Fuck det troll. Det er på... Nej, nu stopper det. Nu bliver han bandet. Hvis jeg ved, at 6 words. Håber, jeg skal det rigtigt. Hvad er det, der gjorde faktisk? Hvad var det? Jeg skal navnet rigtigt, faktisk. Det tror jeg, han gjorde. Men det gjorde det, siger jeg. Jeg ved, jeg kører det. Nå. Du er så desperat. Jeg staver det aldrig rigtigt. Jo, nu tror jeg, vi er tilbage ved Ejlen. Altså lige igen. Prøv lige. Altså, det er fandme W-view, det her. Fuck, de hus med dyre herude. Det var ekstremt dyre. Men det er sådan nogle bådehus, det her. Ja, det der det er fandme også et men det der store hus deroppe, det er ikke bådehus. Det er nej. rød. Det er altså et stort bådehus at have det der. Jeg tror måske, det huset går måske til hvad? 10 millioner? 16? 12? Ja. 12 millioner. Hey, skal vi tage bussen til Sejsbæk? Kan I svømme? Prøv at kigge på TikTok, så find ud af det. Så kan du se, om vi kan svømme. Vi lige kan kigge på TikTok, så kan du se, om vi kan finde ud af det. Ja, og der kan det være, at vi kan svømme med tøj på måske. Eller ikke. Og jeg ser, hvad klokken er. Ja, vi har jo masser af tid nu. Ja, vi skal også snart til at kigge på noget. Men jeg skal ikke for sent hjem. Det er det. Vi skal ikke alt for sent hjem, chat. Jeg skal nå at gøre noget, inden jeg kommer derhjemme. Ja, jeg skal også spise og... Hårdt, chat! Få fætterne i posen. Der er vi lige ved at cancel ham.
Okay, Johnny Missen. Hvad så? Ved du hvad? Nej, vi behøver ikke. Der får du så lige en timer på den der. Det får du lige timer på den der. Ej, er det den der timer i 10 minutter, den bliver lang. Det bliver sådan en timer, det der, Johnny. Det må du lige løbe Hvad med. skrev han? Overskåret Jørgensen igen. Nå, det er jo ikke første gang, du får den. Er du ikke spændt? Du kan fange noget. Har du ikke fanget noget? Heller Fortsæt. ikke nogen. Au, for helvede. Au. Der er lige en fiskedreng. Han er hygge. Au. Jeg tror ikke, der er så mange fisk i den her sø. Det kommer an på tidspunktet. Ej, chat, det må man ikke 30 sige. grader. Ja, Så er der rigtig mange 30 grader, så er der rigtig mange. Og så er jeg ude at fiske. Ja. Altså. Ej, chat, det er jeg ikke. Nej. Ved ikke. Nej, nu stopper det. Ja, det er fucked over at sige det der. Det passer ikke. Ej, so. Ej, det... Johnny, ja. jeg tror måske, jeg kan have 10 minutter. Det er måske lidt meget at give dig. Jeg skal bare give dig 2 minutter i stedet for, Max. Ja, vi kan ikke finde ud af det. Nej, jeg kan finde ud af Det er svært lige at kæmpe den. Det var det eller et bane. Det er det, der er banden, så jeg synes, jeg gav det Og vi har ikke råd til at bande dig. Det er simpelthen for dyrt. Ikke igen. Så er det som den der hund, der er nede i vandet. Se, der kunne vi godt have brugt Johnny Missen til at klippe dig. Ej, det er fandme dejligt. De klippet det der. Det er jeg lidt nede træt af. Du er så desperat for mig. Det hygger vi sgu bare. Jeg kan sgu ikke sangen helt. Nej, Desperado. Jeg kan starten. Jeg har lige hørt det der omkødet der på TikTok med de der slideshows der. Så Der er mange, der bruger dem. Hvad står der? Nå, fuck! Axel har klippet, hvor jeg smadrer hovedet ind i et træ. Så er der med 3. Hvorfor er det alle 3 klips for mig? Det gider jeg simpelthen ikke det her. Axel, ej det er fint nok, han donerede 20 kroner, det er faktisk fint nok. Skal jeg banke hovedet ind i træet igen? Vi skal på banken hurtigt, så hurtigt du kan. Ja. Så det, der sker. Så ender vi som ham der i iskov. Ja, fuck, man. Det er godt nok. Jeg elsker ikke iskov. Hvad snakker du om? Nej, det sagde jeg heller ikke sagde. Jeg sagde, da vi lavede ildskov. Ild i skoven. Ild i skoven. Der var der aldrig, der var tæt på at dø. Hvad for lang gås i på guys? Ja, det er faktisk... Ja, jeg ved faktisk Det heller er ikke. en røvlang gås, synes jeg faktisk. Ja, det er faktisk sådan lidt, hvor vi er ved at blive lidt presset nu. Jeg Vi gider har fået mine fødder lige nu. Og der er simpelthen ikke nogen butik, vi kan købe noget i. Jo, født. Nej, født. Frank Rice. Rod, du skulle tilbage. Altså, Hvad blev der af, du skulle i seng? det var ikke længe, du skulle sove. Ej, det er faktisk lidt nede. Vi skal prøve at se, om vi kan finde en Netto eller et eller andet. Og det ligger lige herovre. Kan jeg faktisk godt huske. Det ligger på den anden side af Jejlen. Netto er åben, boys. Ja, det ved jeg godt, men ved ikke, hvor Netto er henne. Altså, vi er ved Jejlen, hvis du vil være sød og Google Maps det for os. Vi har ikke strøm på vores anden telefon. Vi er ved Jejlen, altså, hvad hedder det, teateret. Ja. Vi er, eller ved Sunset, kan vi ligesom sige. Det ligger lige derovre. Hvorfor ved du sådan set ligger henne? Hold nu op. Altså, Klip til chat. Altså. jeg hørte ikke i grønne køkken. Nej, jeg hørte sådan set. Se chat, det bliver simpelthen ødelagt igen. Guys, hvilken by? Silkeborg. Jamen, hvorfor jer, drenge? Tak, bro. Ja. Vi er sgu i Silkeborg. Vi skal SIF. Så det er Sunset Silkeborg. Ja, vi skulle. Ja. Eller vi er ikke på Sunset lige nu. Nej, vi er bare... Desværre. Vi vil gerne, men det kan vi ikke. Men Freja, du arbejder meget, ikke? Ja. Hun er giftet, okay? Hey, nej, vi vil hellere have ind på MobilePay-boksen. Eller okay, vi snyder kraften meget. Der er skrevet. Det er sgu en hyggelig by. Det er det sgu. Det er sgu en meget hyggelig by. Det er også en hyggelig by. Det er det. Det havde været mere hyggeligt, hvis vi havde sådan penge. Så har det været rigtig hyggeligt. Det har vi. Vi var meget nære i. Jeg er sgu fattig, boys. Jeg skal nøde. Det er jeg også. Jeg skal nøde, folkens. Det er jeg sgu. Jeg troede ikke, vi skulle lide det på stream. Det er mit arbejde. Over de her penge giver det min månedsløn. Ja, det er faktisk hans måned. Han arbejder slet ikke, chat. Nej. Det fik jeg på overlov, folkens. Ja. Jeg skal på overlov. Det er jeg sgu desværre ikke. Jeg grinder sgu i Føtex, chat. Det gør han sgu. Det er lidt sørgeligt. Månedens guner. Det er månedens guner. Hvad så, Rod? Hvad sender du så også derinde? Så jeg sender nogle frække emojis. Ej. Sander ved, hvor Sunset er. Axel, nu stopper det. Ej, hvor er det fedt. Axel, han ødelægger os. Ej, hvor er det fedt. Du sagde, jeg skulle købe det. Ja, det er fint, Axel. Go det. Nå, det er faktisk rigtigt, du siger noget sindssygt deri. Det er faktisk fint. Tak for det, Axel. Hvad så? Nå, ej. Ja. Jeg sagde ikke noget sådan. Så ligger vi ham, chat. Det er Der er ikke nogen, der liggede det, vi sagde før, nemlig. Det er fuldkommen skørt.
Fuck, jeg mine fødder. Det har jeg så også. Jeg er jo sulten. Du har ikke sagt noget. Nej, men jeg tænkte, det er lige så slemt. Altså, jeg har simpelthen ikke sagt noget. Altså, nu må du holde op. Hold den her. Ja. Fucker vi mere med IRL-stream, eller fucker vi mere med automatstream? Hold kameraet, ikke hold det andet. Hvad? Hold der. Nå. Nej. Klip det! Jeg fucker også med folk. Ja, altså, men fucker vi med de her IRL-streams, eller er vi mere på de gode gamle streams, hvor vi laver alt muligt sindssygt? Bro, snakker som vi lavede 100 streams, vi lavede 1 stream. Hey, det er lige meget, det ved de ikke. Så hvis der er en video på sættet, ikke? Så er jeg fuldkommen mok. Ja, det gør jeg sgu også. Ej, men den anden stream, vi havde, det var mega fedt med alerts og alt det der. Det er lidt federe, når I follower og donater alt det der, når vi er på computeren. Men altså, hey, det donerer, det kan I se, hvad vi bruger på streamen her. Det kan I se, hvad vi bruger pengene på. Det var nok billetten derude til. Det er faktisk rigtigt, den har vi fået doneret nu. Nej, sure. Der er den her båd, den kørte. Ja. Du står desperat ud til mig. Bro, kan ikke andre sange. Nej, han kan ikke synge andet. Altså. Som om han fejler et eller andet. Fedt. Det skal godt lide. Altså. 0,69 for Johnny Missen. Han donerer sgu lige. Det kan godt være, at vi har timeoutet han, men han er her stadigvæk. Altså, så timer den her ude nu, tror jeg. Jeg lavede et fuld... Ej. Jeg lavede en fuld Mario Kart, tabte min toast, og så skvattede min bro i den. Væltede han? Eller væltede hans bror i den? jeg håber ikke, han væltede hans egen toast. Jeg håber simpelthen ikke væltede hans egen toast. Jeg tror simpelthen ikke. Fuld Mario Kart. Det er fandme godt. Nu ved jeg godt, du sagde, at hvis der var et issted åbent, så skulle vi have en is. Det er lukket. Der er et issted, der er åbent lige der. Det er lukket. Eller chatten har lukket, hedder det. Hej, lukket. Jeg finder jer. Hvem er det, der skriver det? Nå. Time out for 10 minutter er wild. Det er Johnny Missen. Han har lavet en segment. Ja, jeg finder jer. Helt vildt op. Det er Johnny Missen, han har simpelthen lavet en anden account nu for at kunne komme ind. Nej, er du ikke... Er man ikke over nu? Nej, det ved jeg ikke. Han har lavet en ny profil i hvert fald. Det burde det skulle være. Det kan jeg da kun respektere. Det er ikke i orden, at det er Johnny Missen. Stakkels mand. Vi mente det ikke, Johnny Missen. Jeg finder jer. Jeg skal gøre 2 minutter mere, så er han håndvendet. Ej, okay, ja. Vi timer også længe, det må jeg sige. Det er sgu længe. Nej, det gør vi. Det er fandme synd for dig. Ej, det er ikke synd. Jeg ringer efter jeres forældre. Men med timer er der en grund, Johnny Missen. Det gør man sgu. Ja. Det var ikke uden nogen grund, det timer det for. Har nomineret jer til Simba-prisen. Hvem var det? Hey, Andreas. Under det, som hvad? Det har bare været årets upcoming creators. Det har også bare været årets upcoming creators. Det er altså vores nomineringspris. Den vil vi gerne have. Den får vi. Ej, det var ikke i orden. Det kan jeg godt være enig i. Johnny Missen, vi ved godt, du har accepteret din fejl, men vi kan altså ikke unbande den. Du unband... Ej. Nu har Axel fandme klippet jer ved is. Altså. Hvor er det sindssygt. Det er sindssygt. Ikke mere undskyld. Det er godt, Axel. Axel, vi smadrer dig. Den var over grænsen. Rode, hvad er du med til? Alle kategorier. Hold da op. Okay, nogle af dem vil sige, dem tjener det. Årets gamer, jo. Måske også opkring og årets streamer, low-key. Ja, de to, dem kan vi godt vinde. Også i 10 minutter, det var værre end mit. Ja. Men jeg kan faktisk ikke huske, om Netto ligger den vej, eller om det ligger den vej. Det er lidt nederen. Ja, 10 minutter var måske lidt ondt. Ja, 6 minutter måske var fint nok. 2 minutter. Sunset var der i hvert fald. Ja, 1 minut tilbage. Han sidder og laver countdown. Du sidder og laver countdown. Det kan jeg da kun respektere. Aqua, vi ser på jorden. Ja, ved du ikke, hvad det er? Jo, det er museum. Jeg har aldrig været derinde. Nej, det er det ikke. Aqua, det er det der akvarium der. 50 sekunder. Nå ja, årets content creator. Den kunne vi også. Årets TikToker kunne vi også godt vinde. Fuck Søndergaard, så jeg har en bummer. Årets TikToker kunne vi også godt vinde. Men frygtelig, så vi lukker om 10 minutter, fordi jeg kan se, at min telefon har 8%. og vi er køgt. Jeg kan måske have billet hjem, så jeg kan byde på 16 på 1100. 40 så sekunder. Vi har lige 10 minutter mere, frygtelig, tænker jeg. Ja, og der prøver vi at lede efter en butik. Hvad siger klokken? Lad nu de fucking telefoner. Ja, vi ved det godt, det er vores fejl. Det kan vi godt se. Fuck, det er hårdt gået så meget. Er Freja stadigvæk inde? Fordi så må hun da faktisk godt lige finde ud af, hvor der ligger en Netto. Det ved jeg ikke. Freja, er du stadigvæk? Skal du have i chatten?
Eller er der nogen herinde, der faktisk gider lige Google Maps? Vi er ved Sunset. Og så finde lige ud af, hvor der ligger en butik, der har åbent til 22. Hey guys, hun er stadigvæk inde. Er der en, der gider lige finde noget Google Maps på, hvor langt der ligger en butik væk? Men du kan ikke lige at... Nej, hun kan simpelthen ikke lige. Du kan lide AFK, synes jeg. Jeg har ikke tid til Google Maps, jeg gamer Roblox. Du kunne lov at på Escape og så bare lige... Er der en af... Nå, jeg kan godt. Godt. Gå ud og rode. Gå ind på Sunset, jeg ved, du vil sådan. Hvad gør det? Det er Axel, det er svin. Jeg skal se noget. Jeg har Ja, men find lige noget Google Maps. Du kan adde mig på Roblox. Det er Freja, der skriver til Johnny Misen, de skal spille Roblox. Hvad er det for noget datingmiljø, vi laver over streaming? Ej, men chat, I må gerne lige sådan finde en butik sådan snarest muligt. Wow. Fordi vi er ved Sunset lige nu. Johnny har Roblox for Roblox også. For os. Nej, Johnny Misen er tilbage, fuck. Hvad hedder Johnny Misen? Folkens, ikke... Så er der dating. Hvad med eventuelt at finde ud af, hvor der ligger en butik, i stedet for at sidde og... Solsikke Snor Bastian. Der står, sne har lukket permanent. Sne? Vi skal i Netto. Ja, vi skal i Netto eller en anden butik, der er åben til kl. 22. I har skabt en dating app. Low key. Det ved vi godt, vi har. Det kan vi godt lide. Low key. Lad match. Ja. Matchmaking. Der står der. Skal I have sne? Vi skal bake off. Ja, vi ved ikke helt, hvad det betyder, vi er sultne. Jo, det kan godt lide betyder. Men... Nå! Du er bare rød, idiot. Hvad så med min bror? Hej Valdemar. Jens Petersen. Hej igen Valdemar. Hvis I lige finder ud af, hvor der ligger en butik. Jeg er ikke meget skål tilbage, så vi skal lige finde ud af sådan. Ja, er de jo helt død? Ja. Kan du nå lige ind? Ja. Er den virkelig helt død, eller hvad? Ja, den er 1%. Den dør nu. Så er Jennifer også. Hvad så, Jonathan? Hvad så Valdemar? Har vi det godt? Vi har det rigtig godt. Men Rud, jeg synes, du er lidt langsom. Jeg vil gerne vide det nu, faktisk. Jeg har et kvarter til, når du er hen. Og så hurtigt er vi selv. Fremragende Valdemar. Du skulle en goat? Ja. Hvem fanden er Freja? Valdemar, du skulle en goat, Valdemar. Det er du sgu. Hvor er I? Finder lige ud af det. Vi er ved Sunset, Silkeborg. Spørger Johnny Misen, hvem Freja er. Han er lige af det i Roblox. I'm no controller. Jeg er number 1 supporter. Det er du, Valdemar. Det er du. Valdemar. Smukt. Hold kæft, men hvor er jeg stolt. Med sådan et mellemtegn og det hele. Ja, sådan... Der kan man godt se, hvem der kommer langt i familien. Selvfølgelig er det. Hold din kæft. Jeg bliver hele natten. Ja. Jeg kommer hjem til dig snart. Det gør du nok. Nå. Okay, folkens. Jeg tror også, vi er ved at sige, at det er det for i dag, det her. Ja. Nu er det at sige. Det er ikke dig i hvert fald, Sander. Skal vi lukke af her, eller hvad? Ja. Ved du hvad? Tusind tak for god god stream. Vi finder sgu Netto, gør vi sgu, Og så streamer vi igen snart. Snarere end de tror det. Ja, Vi kan ikke sætte dato på, men vi finder lige ud af noget til jer. Og så næste gang, så bliver det sgu på, hvad det hedder? Computer. Så bliver det sgu på computer. Så kan vi se nogle vanvittige alerts. Vi laver en fed en. Vi ses, folkens. Så det er folkens. Tak for Kongestream. Vi Ja, ses. tusind tak. Ses. Det kunne man ikke. Ses.